Du er nødt til at... Øj, hun dræbte Benji Fishy. Ej, okay. Hende her, hun er helt klart den verdens bedste pige Fortnite-spiller. Holy shit. Hey alle sammen, velkommen til den her YouTube-video. I dag, der skal vi se noget helt vildt sygt. Vi skal se verdens bedste pige Fortnite-spiller. Hun har vundet over, 66.000 danske kroner. Det er helt sygt, og hun er en pige. Og jeg tror virkelig ikke engang, hun er så gammel igen. Jeg mener, hun er, 15-16 år, mener jeg. Altså, hun er virkelig cracked. Jeg tror, I bliver virkelig overrasket på, hvor cracked det er. I må lige give den her like her, hvis I synes, hun er virkelig god. Og inden videoen går helt i gang, så hvis du ikke har gjort det nu, så selvfølgelig husk at subscribe til min kanal. Fordi det snart er jul, og hvis du gerne vil have gode julegaver, så subscriber du til min kanal nemlig. Og selvfølgelig husk at bruge kode Tonse og tjek mit merch ud, tonse.dk. Okay, let's go. Det her, det er altså hende her Mucky, hun hedder, jeg tror hun hedder Molly. Molly tror jeg hun hedder virkelig, men hun hedder. Hun kalder sig for Mucky. Hendes bedste placeringer i Fortnite har været en 9. plads, en 11. plads, en 13. Men I kan se hvor mange placeringer hun har været. Hun har haft så mange i top 100. Altså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 placeringer i top 100 i Europa, og det er i Europa, og Europa det er altså en af de bedste steder, eller det er det, der hvor de allerbedste spillere er, altså Benji, Mongrel, alle sammen, you know it, Mitro. I kan se her, det er altså hende der hedder Sparkskift, jeg ved ikke hvorfor hun hedder det, men det er altså 5.555.000 danske kroner, og det er altså sådan noget omkring 66.000, så det er helt vildt sindssygt. Lad os se nogle af hendes highlight her, og se hvor god jeg er, så må I lige skrive ned i kommentaren, hvor god I synes hun er, og der er noget copyright musik her, så det kan vi ikke høre. Hun er virkelig ved crack. Jeg så lige en enkelt video med, og jeg synes bare, det skulle I altså også se. Lapper bare væggen, laver en Mongrel Classic, smadrer ham fuldstændig. Og så siger, oh my god. Triple edit efter den anden triple sidejumper. Cone edit, oh my god. No. What? Hun er så for sindssyg. Altså, Fortnite er virkelig et svært spil at blive sådan god til, specielt. Nu ved jeg ikke, altså piger kan godt være gode til ting, ikke? Men uden Fortnite er så rimelig drengebaseret. Så kæmpe stor respekt til hende her. Hun er jo vold dygtigt. Jeg havde prøvet at faktisk at lede efter et billede af hende, men jeg tror ikke, jeg har set hende. Eller jeg tror ikke, hun har lagt noget billede op, så man kan se, hvordan hun ser ud. Men det er da også forståeligt, når der er så mange drenge XD. Ej. Hun spiller altså mod en, der hedder Tox. En gammel spiller fra Atlantis. Ej, hvor hun god, hun rammer. Hun har bare good aim. Ser vold clean ud, når hun bygger. Triplette der. Shit, et flick. Men altså, jeg er målløs. Altså, hvordan fuck kan man være så god? Det er jo for sindssygt. Det kan være, at vi lige skulle arrangere en date med hende, var chat. Eller ikke chat. Det kan være, at vi skulle arrangere en date med hende der. XD. Holy shit. Hun er altså seriøst crack nok. Det må jeg sgu give hende. Det vil jeg sgu gerne give hende. Holy moly. Altså, tag en med sang her. Hun er altså... Hun er altså rimelig meget... Hun har min respekt i hvert fald. Hun spiller meget creative. Det må være derfor, hun er så cracked. Jeg tror, det er derfor, hun er så cracked. Kommer hun lige og redder maiden. Ej, nej. Inventorer hun dem lige for maiden. Hun er voldcracked. Hun er jo vold hurtig med sin edit. Altså, hun er bedre end mig. Hende er no cap. Og exploiter direkte ind i boksen. Hvor hun får hjernedød hende her. What? It play. Nej. Det var frick. Det var en af mine gode venner, hun dræbte. Ej, hvor hun skider på folk, jo. Oh my god, triple ding. Okay, vi er nødt til lige at slukke musikken, fordi jeg er bange for at blive copyright striket. Ej, hvor hun god. Fuck, hvor hun god, mand. Holy moly. Hun er jo for hjernedød. Det var dengang, der var Grappler i spillet. Og Mythic Scar, tror jeg. Oh my goodness. Hvor er hun god. Det er fandme noget med noget på.
Hun er virkelig, virkelig, virkelig dygtig. Hun ved bare, hvornår hun skal klikke på tingene, mand. Ja, Eddie kører lige ham der. 6 meter. Og det er ligesom Gede og Thomas Hody og sådan noget, så altså, aimet, det er bare lukket fast direkte i hovedet, og bare rammer sådan noget, altså virkelig, virkelig hårde shotgun-skud. Og det er også det, man skal jo, fordi ellers så dør den anden ikke sten. Og overvej hendes aim også, altså hun er jo helt varm. Laver en headshot-snipe. Uff! Og der er virkelig meget også peace-control, når hun fighter. Hun ved bare, hvad hun gør. Se, bum, bum, dang. Ham der kigger bare ind i muren. Han ved slet ikke, hvad der sker. Oh, det er Frenzy Farm. Det er langt til siden, jeg har set det. Uff. Ej. Hun leger jo med dem. Fandme imponerende. Jeg tror, hvis jeg skulle spille 1v1 mod hende, ikke? Kæft, jeg havde fået mega mange klask, mand. Hun er altså også den pige i verden, der har tjent aller flest penge på Fortnite. Det var Erik. Jeg ved ikke, om det var Flames Erik, før han joinede Erik. Jeg ved ikke, om det var Academy Erik, eller om det var en anden en. What? Ej. Det er seriøst bare 200 pump. Hun er jo iskold, hende her, mand. Det er jo for hjertedød. Hun er legit iskold. Flyver bare ind. Smadrer alle godterne. Det, hun er bare... Når hun går ind i en server, i en competitive server, så er hun sgu nok den eneste pige, der er bare klar til at vikie alle sammen. Jeg spiller lidt i noget boxfight. 200 pump over lige. Hun er virkelig god til... Hun, altså, det er virkelig clean, hendes triple edit. Og bare... Maiden, han løber... Ej. Hun er også virkelig god til at lave de der edits på rampen. De er virkelig clean. Oh my god, et clip også. Masser af peace control, der hun holder det der right hand peak stå. Ej, hvor hun voldgod, altså. Det er fandme imponerende, synes jeg. Kommer hun lige forbi. Fuld drum gun, og så smadrer hun dem bare alle sammen. Ej, god. Smid lige et like, hvis I også synes, jeg skal lave en highlight-video på et tidspunkt, for det kunne være faktisk være meget sjovt nok at se. Min editor, han er voldgod til at lave highlight-vid, så det kunne være, der kommer en highlight-vid med Tonse. Jeg ved det ikke helt. Så I må lige like. Så skal jeg nok dræbe alle de store spillere. Ej. Prøv at se. Altså, hun er så god til at bare holde boksen til hendes. Så løber hun har så meget... Jeg ved noget peace control. Så når hun bare går ind, så matesne, de tror bare, det er deres væg og sådan noget, så løber de bare direkte ind i en væg, som ikke er deres. Og så kommer hun bare og skyder dem for sådan noget 100-200, altså. Hvor hun fucking god, mand. Stej på luften. Nej. Hun har jo good sense. 46 HP vinder mod en land, der har næsten fuld liv. Eller en, der har fuld liv, basically. Nej. Hun leger med sin mates, jo. Redverse, det er også en pro. Oh my, og det var hende. Nej, det var BL hende, som spiller på hold med, dengang spillede på hold med Anas. Ej, hun bullier jo drengene. Hun griner langt vej ned til banken, hende her. Ej, altså, jeg kan slet ikke stoppe med at se hende. Hun er jo volddygtig, altså. What the hell? Jeg er fuldstændig, altså, jeg er i chok. Jeg er i chok over, hvor god hun er. Hold da op. Oh my god, et flick. Holy moly. Åh, ja, jæt. Ej. Hun leger seriøst med dem. Bum, bum, og du. Så holder hun sig lige hele tiden til venstre. Og maten der på den anden side, han er godt nok, altså, forvirret. Kommer hun bare lige ind kørende. Bum, flækker ham. 200, jeps. Jeg kan næsten predicte. Ej. Må hun gerne bare 200 alle sammen, hun møder, altså. My lord. Triple edit kommer ned i boksen, tager hans væg og rundt om ham, og så klapper hun ham også ind i en. Ej. Går ned i en boks, en ved træer hun bare. Boom. Oh my god. Hun er virkelig god til at sørge for alt, altså sådan peace control, så hun sørger for at fange modstanderen fuldstændig i hendes egen ting, så hun bare fanger folk, så maten ikke kan komme væk. Hun er altså virkelig, virkelig, virkelig cracked den her. Holy moly. Hun er også professionel spiller. Hun spiller for en organisation, der hedder GenG eller sådan noget. Så hun tjener også penge på at spille Fortnite, og hun er virkelig også dygtig. Der er ikke mange pige Fortnite-spillere, som spiller højt competitive, som Mucky gør. Hvad fanden sker der her? Hun er for hjernedød. Oh my god. Hun er for sindssyg. The best Molly highlight. Okay, den glæder mig til at se. The best Molly highlight, som land. Det her er det trio. Oh my god. Ja, det er jo lige meget virkelig, hvor hun rammer. Altså, det er jo bare, hendes aim er jo virkelig, virkelig on point.
Du må nødt til at... Øj, hun dræbte Benji Fishy. Ej, okay. Hende her, hun er helt klart den verdens bedste pige Fortnite-spiller. Holy shit. Okay, men altså, hun er for sent. Der dræber hun lige Kylix. Hun dræber legit den her... Oh, kæft, mand. Hun dræber bare alle mulige pros i den her video her. Det var dengang, det hed Authority. Men jeg er virkelig, virkelig imponeret over, hvor god hende hun er. Jeg har godt hørt hende om hende, og jeg har godt set hende placere, ikke? Men jeg har ikke sådan set hendes videoer og ting. Så du ved, jeg tænkte bare sådan, hun er nok fået carry, fordi hun var en PXD. Men altså, nu når jeg ser det her, ikke? Tror jeg altså ikke, det er kun er carry, der har... Hun har fandme op været dygtig. Er du da helt svimmer, mand? Hun er altså virkelig, virkelig dygtig. En ved tre, hun her, dem her. Ja. Ikke noget der, hun hopper bare direkte ind. Bum. Ej. Hun er solo her. Kommer der lige nogen? Hvordan så hun det hoved? Ej. Hun er jo virkelig cracked. Hun skider bare på alle godterne. Det kunne godt være, at vi lige skulle have hendes aim-rutine, XD. Ej, hun er virkelig, virkelig god. Det tager jeg sgu hatten af. Okay, hun har faktisk en video, hvor hun placerer 19 i solo FNCS dag 2. Altså, top 19, det er satanede mig også godt. Lad os lige se, hun havde copyright musik på, så det kan vi heller ikke. Så vi kan ikke høre, hvordan den har kommet. Men er det en, der exploiter ind i hendes boks? Hun står bare og plukker ham. Ja, stille og roligt. Det var dengang, man kun havde tag, som var den gode shotgun. Ah, den meta. Det var fandme XD. Det er godt nok noget XD quality, det her da. Laver hun gode tarps her. Yes. Vi går stille og roligt ind her. Hun har stadig... Jeg kan jo ikke se, hvor mange match hun har, men... jeg tænker, hun har rimelig mange match, siden hun kun bygger i wood lige nu, dog. Nu kan vi se her lidt. Okay, hun har stadig... Hun har 100 brick og noget 50 hard match, så hun skal have et refresh her. Og det får hun også her. Og det var Andretta, hun dræbte her. En World Cup-spiller, som var med til World Cup. Andretta, var han ikke med til World Cup? Det kan jeg ikke lige helt huske. Jeg mener, han var med til World Cup. Fik hun altså et ordentligt refresh her. Venter på næste zone her. 27 tilbage. Stadigvæk med 2 kills. Her vi ser Mucky. Det er når jeg prøver at se, om man kan finde et nyt layer at bygge på. Starter med at bygge metal. Hænger lidt zonen her dog. Nej. Laver en god solotab, som prøver at gå for hiker med sin RPG. Hun har hiker nu. Nej, hun vinder det her game her, eller hvad? Det er altså solo FNCS. Hun er nok den eneste pige på serveren, når det er. Hun har en mythic drumgun, og så har hun en heavy shotgun. Hun chiller jo. Jeg kan jo se, hun har vold mange match. Hun bygger stille og roligt. Sørger for, at second height ikke rigtig skyder ned. Rammer lidt med den der RPG der. Har virkelig, virkelig god hiker-kontrol lige nu. Og ned og connecter lidt til noget andet. Skyder hun lidt ned der. Bare for at sørge for, at der er ikke nogen fra second height, der bygger op. Det er sådan specielt, når man spiller med eller spiller competitive. Så skal man passe på med, der er gerne nogen, der gerne vil op og tage ens hiker. Og det... hun kom til at lige disconnect sig selv ved at skyde det der ned. Men jeg tror stadig, hun har styr på sin hiker. Holder lidt øje med det her second high. Og skyder ned igen. Prøver at presse lidt, så folk nede i low ground kan fight sammen. Hun har heller ikke så mange match nu, så hun skal også lidt fremad, før der er en anden loco en, der går fuldstændig fremad, og også gerne vil have hende ned. Der er en, der har med en grappler her, som prøver at tage hende. Men hun er calmed and collected. Skader, eller hvad hedder nu, dræber ham faktisk. Han døde af fall damage, fordi hun nok ikke havde flere match. Hun har et build tilbage. Hun havde et build tilbage nu. Prøver at presse alle sammen, så de fighter. Så der er en eller anden, der går op for highgun nu. Hun er nødt til at gøre et eller andet. Hun sidder og presser med sin blomkort. Ej, hvor hun virkelig god. Hun har virkelig god kontrol. Hopper over og B-hopper, selvom hun ikke har flere med. Okay, nu tager hun til high ground. Hvor bliver hun den? Øj, den bliver skudt ned. Og hun har stadig high ground. Hopper over på det andet. Fuldstændig deathfront-agtigt. Nej. Får nogle match nu. Reloader sin RPG. Det er 1v1 tilbage. Var bare lige lavet sin RPG her. Skyder nok sin RPG ned, eller hvad? Ja, og hun vandt. Hold det op, det var textbook Fortnite. Fixer det refresh, og tager hun high ground, og så fuldstændig, altså clear hun den bare, og spiller high ground, som bare man skal. Altså fokusere på at holde den, bruger ikke så mange match, sørger for ikke at komme for langt frem, og sørger for hele tiden at connect. Ja, der får hun altså refresh her lige før, og nu har hun chiller på match. Panger bare for high igen, ikke noget der. Mucky er bare flyvende her. Okay, en lang highground fight. Jeg tror, hun giver op på den. Ja, det gør hun også. Der var en eller anden, der gik også fuld loco. Hun har stadigvæk 2, 4, 6, 600 match cirka. Jeg tror, Mucky går herind, i stedet for at sikre sig at komme ind. I stedet for faktisk at dø om den her highground. Men der er virkelig mange, der gerne vil prøve at tage den. Bruger virkelig mange match på sådan noget her, nemlig. Hvis man ikke får den. Men jeg tror, hun skal have... Ej, hun fik zonen dog. Hun fik zonen, så den løber med hende. Men hun skal nok begynde at allerede tænke på et lille refresh. Hun har kun 5 builds nu. Så det som vi ser, hvad Mucky gør nu, det er, at hun prøver
og se, om hun kan dræbe et eller andet, som har mange materialer, hvilket kan gøre, at hun... ja, og den fandt hun så her, tror jeg. Yep. Som så har mange... Ej, og hun dør. Ah, okay. Hun ender så med at placere nummer 19. Altså, det er virkelig imponerende. Hun vinder 2 games i det der. Holy moly, hun er dygtig. Og med det, så synes jeg, at vi takker af for den her video. Tusind tak, fordi I så med i den her video. Husk at bruge kode Tonse. Husk at tjekke mit merch ud. Skriv lige ned i kommentarfeltet, om vi måske på et tidspunkt skal prøve at spille mod hende her, eller et eller andet, hvis, jeg kan, hvis det kan lade sig gøre. Vi ses alle sammen. I just wanna win, yeah. LA BB, who we running with, yeah. 2-2-3-3, I'm on 10 again, yeah. State your name, Bibbin Dope on Flame. I just switched the-